Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Trio sammen med Bimse og Xiaomi. Vi sad egentlig bare hyggespillet lidt, og så endte det faktisk med at blive rigtig, rigtig godt. Fordi at jeg har set et klip med Cypher PK, hvis I kender ham. Det, hvis I ser engelsk Fortnite, så har I nok hørt om ham. Han lavede klipper på Twitter, hvor han brugte de der nye wall traps til at fange en spiller. Og så kaster han Firefly ned, og så lukker han den til, så personen brændte inden. Jeg gjorde noget i det samme stil. Jeg offrede mig selv i processen, men det var selvfølgelig, at der kun var én tilbage. Så der skete ikke noget, hvis jeg døde. Så jeg brugte den der hånd. Fik ham hen til mig, boxede ham inden. Sammen med mig selv skød sådan en ildsniper ned i jorden. Så alt begyndte at brænde, så jeg døde. Men han døde også. Ja. Yeah. Det var meget fedt. Det var sådan lige pludselig, vi kom i tanke om, det ville vi gerne lige prøve. Så prøvede vi at sådan samle ind til det for et game inden. Så virkede det ikke, fordi vi døde. Fordi jeg kom til at lave et dumt edit måske. Og så ja, så virkede det så efterfølgende. Så det var godt. Det var, ja, jeg ved ikke, om man skal kalde sådan en video her. Fange i en ild... Jeg ved ikke, om man kalder det. Men det finder ud af. Men ja, lad os bare komme i gang. Jeg mangler en shotgun. Jeg har fundet... Det var generelt i våben. Ja, jeg har fundet en grå de der lorte shotguns. Det er det. Hvem fuck har valgt den her lorte? Det var dig. Hvad er det her? Hvad gør det her? Uff, når du er ghost. Vi kan lige se ind forbi den der cube-ting. Eller cube. Kirke. Hvorfor kan jeg ikke? Kan man fjerne den? Ja, hold venstre klik ind. Xiaomi, du løber forbi. Hvor? Kæft, du er dum, Xiaomi. Ja, lige der, hvor du var. Hvad så? Åh. Oh. Har du ramt sådan en sådan pad-ting, der sendte dig i luften? Ja. Jeg var sådan ud af blå. Åh, oh, den skal jeg have. Jeg skal bare lige sende dig bare folk. Jeg tror ikke, der er. Er det sådan en superkister derhen? Nej, de er ikke særlig gode. Du kan ja, få en... Den op, nå, det er dem der... Det kan godt være, den. Åh, der er mange jo! Ja, der er nogle stykker. Den tog de ind i shield, den der. Jamen, så bare nok dem til, så får du flere mere shield igen. Nu der er masser af shotgun-skud igen. Ja, jeg har lidt. Bimse! Det er godt spawn, det der. Det kan vi godt lide. Hvad er det der? Nå, okay. Okay. Eller vi vinder lige på, om han er okay igen. Ja, jeg er ikke blevet skudt. Er I klar? Ja. Der er heavers! Altså, det værste er, at der er ikke noget counter til den. Du kan ikke gøre noget for sådan at overleve. Oh my fucking god. Ja, der er mere end... Hvorfor? Det er rimelig godt, Jomi, hvis du vil ned og putte den ud. Så skal der fandme heals. Jeg sidder... Det er måske dumt det her, hvad nu skal jeg sidde sådan fast, jo. Aaaaah! Det er Xiaomi! Nej! Aaaaah! Wow, det var en badetøs. Ja. Yeah. Mig og ham, vi krammer. Nej, han skal ikke chokke mig! Kont! Ja, det skal jeg. Du har Bimses kort, eller hvad? Ja. Okay. Og det er... Ja, men jeg skal prøve. Jeg er i live. Hvad er der tre? Jeg føler, hvem er det, Xiaomi skal synge med, for at vi kan komme til. Hvem er det, jeg kunne simpelthen stoppe og vinder. Ah, det er en NPC, okay. Er det ingen hjemme, han sidder her? Jo, han sidder herovre. Nej, det er dig. Er det? Stærk. Og det er huset, det er huset. Åh, for fanden. Okay. Det er sgu da fucking bad i parret. For far. 60. Jeg kan lige om lidt, kan du kravle væk, Xiaomi? Jeg er faktisk kravlet lidt. Cracked igen. Low. Åh, der er en shock rip. Sådan en, hvor er Xiaomi henne? Har du ham? Forstærkning! Ja. Hvad fanden er det? Har bare rigtig meget HP i væggen. Jeg havde han nogle seje ting derovre. Han har en slip godt mere. Ja, jeg kan ikke se noget på det bil. Jeg sprang bilen. Det bliver jo ikke at blive sniped med. Nej, cracked! Wait, what? Hvor henne? Det er deroppe! Jeg har cracket tre, mand. Flik en! Gammel spiller. Der er en, der launcher. Jeg tager ham ud af luften.
Nej, så var han gået ned. Jeg kunne så spise ham der. Næste gang han lige så stille. Så triple headshot han. Er du klar på det her, Shomi? Nej, jeg kigger på køne. Han har den anden af dem, ham der. Ren mod på dig, crack. Ja, den ene af dem, ja. En er nok. Nice. Galt save den der væg der. Ja, nok om det. Det han launcher. Han er ramt på lidt. Han er cracked. Jeg har ham stress ud. Og lige om lidt, så er der ikke... Hvad siger tiden? Den siger 3, den siger 2, den siger 1, den siger... Yeet! Nå, jamen, ja, nu havde han den anden af dem, så tænker jeg, det var bedre at tog mig den her. Okay, det var faktisk fedt det der. Fordi de ville begge to ind i min boks. Men selv sådan en væg, så kunne de ikke smadre dem. Se smits! Det var faktisk det. Ja, der kan den godt bruges. Er der noget fodbold i morgen egentlig? Ved du hvad? Nu skal du fuldstændig høre. Nu kommer jeg med hele rundown of season 23 i 9. Vi starter dagen ud med en AC Horsens kamp mod Silkeborg, hvor BK Frem tager imod AGF og allerede tager imod Brøndby IF på hjemmebane. Og så tager vi Sampdoria. Mester Damsgaard skal simpelthen ud mod Napoli, som Napoli er godt spændende lige for tiden. Så det bliver en svær kamp for dem. Torino tager imod Lazio. På udebane Lazio også super godt spændende lige for tiden. Roma tager imod Usine til blop blop. Udinese, altså det ja, som heller ikke. Roma er rimelig fint spændende. Granada tager simpelthen rulle til right away, yes. Og Osuna tager B. Hvilken side sidder du læser op fra? For kæft, du lyder som en eller anden skide irriterende om kommentator. Vi tager Lazy Lake også. Og så tager Kradit. Nej! Mod Barcelona, som faded fuldstændig den sidste gang. Og så kan vi også gå ned, rulle lidt ned. Så tager vi simpelthen fjern lige hans blodspor. Vi skal... Jamen, det er fint. Jeg har lang tid i luften. Så tager vi ned. Er der nogen andre kampe? Nej, hold kæft. Det gik rigtig godt. Den svenske liga er også gang med Stockholm. Der er mod Kalmar. Hold nu kæft. Kalmar, ja. Og Hammerby tager mod Gotten. Er der en klub, der hedder Kalmar? What? Ja, der er også en by, der hedder Kalmar. What? Det er godt run. For satan, jeg lander godt her. Der er en, som skulle udtage navnet, så kan jeg... Hvad er det godt? Fuck! Holy shit. Show me! Hvorfor er det ikke blevet belittet på din pinke truck? Jeg tænker ikke alle mulige problemer. Nu er en, der skal holde i bund med en smilie med. Og hvad er din anime-sæk? Hvem er det, du kalder en anime-sæk? Er det Show me? Eller hvad fanden sagde du? Anime-sæk. Nå! Jeg vidste heller ikke, hvorfor det skulle være Show me, jeg tænkte. Men det giver faktisk meget bedre mening, nu jeg sådan lytter til. At det, ja. Men det kan du nogensinde være mig, Kønig? Det ved jeg ikke. Altså, vi har kaldt så mange forskellige ting efterhånden, men man ved det ikke, hvad det næste er. Altså, med arbejde, der er fandme også mange kælelavn. Ja, det trækker jeg på. Altså, hvis det var sådan en, der er stor serveret burger, så ville jeg gerne komme og købe en. Altså, så kostyme på det, så. Åh, skal vi til stranden? Ja. Vi skal på stranden! Vi skal på stranden, og vi skal have pølse. Nej, vi skal se på damer. Åh, okay. Du tager da ikke på stranden for at få pølsemix. Men det er pølsemix-tanken, så alt muligt, hvad man gør, så det er pølsemix. Nej. Nå. Men der er for at finde pølsemix, så det er okay. Finde, der er en hændemøg over på tanken. En hændemøg, okay. Pølsemix. Okay. Jeg tror, du er rock. Grillen, men okay. Grill. Ja, vi fronter ham. Kom. Han har ikke en shotgun. Det tror du lige længe. Okay. Nu. Har jeg fundet den. Yep. Nice. Den ene er død. Kom og fjerst. Han har en shotgun. Han er løg. Han er crack. Det er ham, den anden havde også en løg. Hvorfor er de? Og det var en lille af den her. Hvordan finder de alt sådan noget? NEJ! Holy shit, det larmer. Okay, what? Tjomi, jeg tror stadig, at der er folk derhenne, bare lige inden du går for langt derovre. Han er ved. Han er død. Rapid fire SMG, hvad fanden er det? Det er en det er SMG, en der skyder rapid. Kan få ikke kloge, hva'? Mhm. Det ligger lidt i navnet. Du ved jo også, hvem kender os nogen, ja. Kloge. Kont. Åh. Jeg så en. Og så er det der... Du kan godt ham der Cypher, gør du ikke? Ja. Han lagde klip på Twitter, hvor han lavede sådan en
boks. Og så satte han en, fik han en der ned. Så kastede han en firefly ned til ham. Firefly, ja. Ja, ja. Og så brænder han bare og kan ikke komme ud. Det må være en det trist måde. Det skal vi gøre ved den sidste. Det må være en trist måde at dø på. Men ja, hvis vi har noget. Lad os lige gøre det ved den sidste. Okay. Så. Det er en forkert vej. Forkert vej. Man skal bakke. Men det var ellers... Er det ellers toget værre? Ja, meget. Ja. Men det er altså... Det, nej, det er svært at se i stormen. Og så slow glide ham der. Han knocked. Hvad har du dræbt mig? Nej, det var ikke. Han er okay. Jeg skal lige have den her... Er du ikke sick? Oh, nej, han er den anden. De havde begge to. Han har den. Ja. Jeg tror, det var en eller anden person med nogle krav. De er så irriterende. Du vil have tændt med ham. Hvad er det, vil jeg også med? En crack? Jeg har bare rundt og skyder. Nej, hvem ser vi hygger? Jeg har brug for hjælp. Åh oh, nej, hvor er du hen? Nå, det er en hej, det er ikke Xiaomi. Hvor fanden er Xiaomi henne? Han er lige bag dig. Nå. Oh. Den person, der sagde, det var en hej til. Nå, okay, så du ikke. Ah. Jeg mener selvfølgelig, hej Xiaomi, det var det, jeg mente. Åh, jeg har aldrig været så bange. Kæft, det er en stor høj. Nå, vi gør med. Så må du lade mig selv, der er været 30. Au, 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 au. Ja, det her. Oh my. Okay, hejen er ligeglad. Det er pisseuheldigt. Okay, så hejen er... Det er sgu da ikke nemmere at vide. Det er åbent. Der er ikke væk, ikke? Ja, det er hurtigt, sådan. Du har hjælp her, eller hvad? Ja. Jeg ligger med klogt. Prøv. Ah, det går godt, hvis jeg tror, det er det. Oh my fucking god. Han mener op over. Du kan edit din rampe. Altså, der er ham. Over. Lige over. Lige over dig. Lige over dig. Lige over dig. Det var ikke set. Ah. Det var her, ja. Jeg har glemt, at jeg havde åbnet over mig på. Ej, du er heldig. Tredje plads. Ja, der var en solo eller et eller andet sted. Ikke om du ikke. Jamen, du er ved en væg, så jeg bare bruger. Hvad var det for en væg? Jeg er editet. Jamen, så gik du lige ud i lobby. Så tror jeg, Reddit gik ud i lobby. Jeg tænkte, fuck nej, jeg skulle kigge på den spæst. Jamen, det er sådan, Bimsen er. Han går altid ud. Åh, vi rukker samme gliderkønne. Sådan. Viser lige, vi ikke tog på vundet. Viser, det var helt klart min skyld, vi vandt. Ja. Det var helt klart. HVORFOR ER DU DØ?! Det var Xiaomi skyld, at I vandt. Skal du fucking ryste min vand, din spasser? Hej. Hvad så? Så kom med dig og din fucking... My Black Knight. Det var Xiaomi. Mange tak, min ven. Mange tak. Yep. Jeg tror ikke, han spækker dig, gør han. Han er ikke død nu, men hans ven kommer til at dø nu. Åh, oh, fuck! Det er også endeturen! Hvem skal jeg passe på? Hvem skal jeg passe på? Han laver dit trick. Han crack. Fuck, du dør! Men så har jeg fuldstændig stået ilddanset på en eller anden, som ikke har været en time. Ah, toxic af natur. Jeg er vildt med det. Jeg sørger lige for, at I får hans kort. Vi fucking brænder marken over. Jeg tror ikke, man vil brænde så længe. Så den fejl er simpelthen ud i, at der er én for hver hold, der overlever. Nå. Og de er alle... Nå, okay, fedt, okay. Jeg har godt på alle sammen. Sådan. Det skal vi tænke på. To hold alene. Kæft, du må mange kills, så. Nå, så er den gode. Ja. Kan jeg få en hamburger? Nej, jeg er ikke færdig med at flip. Okay. Går lige to minutter. Jep, så går jeg lige rent imens. Er det drive-in? Jep, drive-in! Wait, der skal jeg sgu da tage på. Det skal være, altså, der skal ikke kunne regne og alt muligt. Hvad skal der tage på? Ja, men også der var en stor. Okay, Xiaomi står bare udenfor. Ja. Og skal vi videre, måske? Jeg er i gang. Jeg går bare ikke så hurtigt. Alle de seje drenge går i gris nu. Yo, man! Nå, jeg hænder lige noget drik. Yes. Åh. Oh.
gal, mand. Det er suspekt, det er bare fint. Men de er ingen respekt. Nå, men der er mennesker. Ja, de er ingen respekt. Han har ramt 60 ud. Nok. Jeg kommer ikke på dig, du. Back. Hvem rammer ham der? Før et HP. Den er spændende, så lande. Wow. Øj, du er toxic. Fimse. Nej! Kønne. Var det Xiaomi? Jeg har flikset, så. Okay. Nu skal du sætte ild til en sten. Det er bedre. Det er lige væk lige midt. Nobody! Nej, så. Nå, så er han inde i en boks, eller hvad? Men man kan bare hive dem ud, fordi der lige var en væg. Åh. Ah. Får han hente den oppe. Har en oppe, ja. Jeg tager ham ned her. Hallo! Ah, nej. Men kan man have ud igennem væggen, eller hvad? Nej. Nå, okay. Det tror jeg ikke. Jeg kunne ikke forstå. Der var bare en væg, der ikke var. Nå, okay. Ja, okay. Den skader, virkelig den skader... 100? Eller 1000? Er det ikke en metalvæg, der ikke er... Næh. Der er en tilbage, hallo? Har du Fireflies? Jeg har 26 watch. Jamen, jeg har 9. Og jeg har max match 9. Ja, vi skal lige få en ja. Tommy, ikke nok den sidste, du ser. Ja. Jeg er ikke nærheden. Okay. Fireflies. Og han er oppe. Han er oppe. Han sniper. Han skal lige ned først. Lad. Det er jo vildt. Se, det er ret uheldigt. Er der ikke nogen reaper, man? Nej, der er ikke. Nej, der er ikke en show med dør. Jo, men den der ting er der. Den skal du lige tage, og så bare trykke efter ham. I kan bare begge gøre det nu, når han står stille. Show me. Er det lige? Hvor er den henne? Blok til! Han skulle meget gerne dø. Yep! Let's go! Ej, det er toxic, og jeg elsker det. What? Du gjorde ingenting. Jo, Xiaomi, du var med. Yes, jeg var her. Jeg forstår ikke, hvordan med det der metal, det kan brænde. Jeg troede ikke, han ville med smil, fordi jeg kunne ikke se. Jeg kan ikke se flamesene derinde. Nå, nej, det er, nej, men hvad med at tage alligevel? Jeg kunne se, at du mistede livet, så yep. Jeg kunne se, at han ikke ramte. Det havde været endnu mere tjent, hvis du fik fanget ham under, og du var ovenpå. Det kunne ligne mig. Okay, det trick kan jeg godt lide. Det er meget risky, men ja, det kan noget.